Ja? Så når den ryger, så ser vi det med i skoven. Så, nu. Det er forsigtigt. Ned på jorden med den. Jeg bruger Det tæt. er farligt. Jeg bruger tæt. Nu var det igen, hvor den vælter. Det kan være juletræet lige Nu om lidt. kommer det. Det venter juletræet. Timber! Ja, jeg skriver, men det må nok lige... Gider om det, vi skal bare bruge alt det. Nu er vi henter vores, ja. Jeg skal have alle de der grænser til at bruge i skoven. Er der et andet lille pæne? Det er ikke. Vi kan godt gå en tur. Men det er deroppe. Det der var deroppe. Det er bare sådan, det er bare bredt deroppe. Et kæmpe bredt nu. Det er også bare lidt. Det dernede er også bredt. Du skal også have nogle af dem af, ikke? Ja, det er godt. Det er præcis det dernede lille, men også bredt. Jeg kan godt lide, at de er så brede. Lige der. Lige det. Foran det store. Det gør du ikke. Ja, du skal lidt gøre noget som helst. Så den må du ikke prøve, fordi der er juletræet til næste år. Eller hvad står der? Det er også pænt. Nej. Hvor ikke? Nej. Hvad så ved træet? Lidt større. Ja, lille træ. Har vi alle savene med? Jeg har i hvert fald en her. Nej, det her er pænt. Kom. Jeg kan ikke bære dig også nu. Du skal bære juletræ jo.